er sgu korte. Du har en drøm, der er se om du når det. Når som en tør, så de kalder ham Dorte. Du er blevet gammel, men du er jo på tårne. Jeg tænker bare, skulle vi lege lidt. Du og jeg løber ned den forbudte vej. Lytte sej, men det tør kunne vi jeg. Livet var en trist liv, det bliver ud mig. Goodbye. Folk holder fest på dig klar, for de bruger the ones og gode guns. Og folk har fortrudt, at de kom. Det er støjen på gulvet, selvom klubben er tom. Med de små hjemmeslutter i hånd. Baby, vi hører J-Lo. From the block, og der er på. Folk de er suge, men du er okay, bro. Vi er alene sammen, du er ikke